bruger vor forstand, hvor vor behov altid ude på rov. En hver mand er sin egen lykkeslød, men også en del af denne mærkelige menneskehed. Selvfede menneskehed, liderlig elendighed, grusomme grådighed, og det bliver ved. Mennesker, menneskedom, så livsglæde og så klog. Hvad var det, der gik galt med vor tro og lov? Timerne går, og blodet flyder fra et år. År efter år gør mennesket krav på mere jord. Timerne går, og verden den er lige stor. Mon vi forstår at dele den om 100 år. Jeg tror ikke på, at verden den er ond, men vores fornuft den er ikke længere sund. Jeg ser 1000 liv mistet i minutter. Nogen skulle sige, at de skulle spare på krudtet. Før vi ser sådan, er det snart besluttet. Hvem skal dø, og hvordan det hele skal slutte? Hvad må der sker her om 1000 år? Vil verden være gået helt